Hvad så, drengen? Skal vi spille Euro, eller hvad? Fuck, jeg er glad for min ret. Hvad fanden mener du med at spille Euro Truck Simulator? Det er da et lortespil. Det vil du kraftedeme da ikke et skid om, din fuck. Nu synes jeg lige, vi holder kæft. Hvad fanden er det der? Nej, nu! Okay, hvor er der kraft med ro nu? Den er let, den her, tror jeg. Jeg ved ikke, om den er let. Test det over på dig selv, din dum pap. Jeg kan godt. Hold kæft, bro. Jeg har nogensinde set nogen, der er mere dum end dig. Nå. Hvad fuck? Fuck, hvad er det der, jeg kigger ind i, mand? Nå. Lad os gå og plukke nogle børn. Jeg finder noget gerne. Nå. Lad os så se, hvad der er at dræbe herude. Hej. Kan du ikke lige hjælpe mig med noget? Det er sådan meget vigtigt for mig, at du lige hjælper mig her. Jeg skal virkelig bruge din hjælp. Det kommer i hvert fald an på, hvad det drejer sig om, da. Men jamen, det drejer sig om min diamant. Jeg kan ikke finde. Jeg skal finde. Jeg kan simpelthen ikke. Kan du ikke bare hjælpe mig med at finde? Okay, du kan bare hjælpe mig med at lede, okay? Jamen, hvad er det for en slags diamant? Altså, er det sådan, er det en krondiamant, eller er det sådan en rød en, eller hvad er det for en diamant? Det er min kone. Hun er blevet væk. Din kone, okay. Nu vil du godt lige have sagt, mand. Nå, vil du lige følge med hurtigt, så kan det være, at jeg kan hjælpe dig. Jeg skal lige have den her med. Det er en legetøjspistol, din fucking spasser. Nå, vi skal lige herover, ikke? Skal vi ikke bare lige gøre det her? Eller sådan et eller andet. Nå. Skal vi lige dø, eller hvad? Du dræbte mig ikke, bro. Du ved ikke, om du ved. Nå, så det gjorde jeg ikke. Skal vi lige have den her? Den er alt for tung til at bære rundt på. Det tror jeg ikke. Hvor fanden blev kroppen med? Hvor fanden er han henne? Er han deroppe? Lad os gå op og se efter. Kæft, det er kedeligt der. Nå. Fangst. Det er en varm dag i dag, hva'? Hvad fuck ved du? Fuck, du er grim. Fed pistol. Fake. Clifters pistol. Nå, ses på. Jeg skal fandme give dig legetøjspistol. Jeg skal... Hvad i helvede nu? Nå. Jeg skulle bare med kamera. No. Watch people die.
Se om der er nogen andre, vi kan få dræbt i denne by. Jeg tror umiddelbart ikke, der er nogen andre. Jeg ved det sgu ikke helt. Please. Ikke skyd mig.